Frederiksbjerg Skole er det første nye skolebyggeri i Aarhus by i mere end 100 år og har haft stor opmærksomhed fra borgerne i Aarhus, der har fulgt byggeriet tæt. Henrik Rudfeldt har en baggrund hos to tegnestuer, men han blev i 2009 projektleder for Aarhus Kommunes nye store skoleprojekt. Her skulle han fra begyndelsen håndtere vidt forskellige interessenter, som havde meget forskellige forventninger og holdninger til skolebyggeriet. Altså, da jeg til at begynde med at skulle være projektleder for Frederiksberg byggeriet, der var jeg i første omgang glad og stolt over at få muligheden og gjorde mig rigtig mange overvejelser om, altså, hvor skal det her føre hen, og hvordan er det at være projektleder på et projekt med så stor politisk bevågenhed. Hvordan er det, og altså, hvad er det for et pres, man bliver udsat for, fordi jeg pludselig var i midten af det her spind af alle de her forskellige interessenter, som jo på alle mulige måder ønskede at præge projektet. Nogle ønskede slet ikke, at det skulle være her, og andre kunne slet ikke blive færdige hurtigt nok. Og det der med at få balanceret alle de her forskellige interesser samtidig med, at der også sige, er nogle formelle arbejdsgange i forhold til byrådet og beslutninger, og alt det har hele tiden sikret, at man har det hele med. Det var da, synes jeg, en stor mundfuld. Den erfaring, som Henrik Rudfeldt fik som projektleder af Frederiksbjerg Skole, dannede afsættet til, at han nu er chefkonsulent ved Aarhus Kommune og sidder med forhandlinger på et højt niveau. Det har bragt ham længere væk fra tegnestuen, men til gengæld føler han selv, at han er tættere på processen. Altså, jeg tror altid, jeg sådan havde set lidt på det som, at det var et sted, man søgte hen, hvis ikke man kunne få noget andet. Og det er i den grad blevet gjort til skamme, fordi det, jeg har oplevet i de 8 år, jeg nu har været ved Aarhus Kommune, det har været, at jeg har faktisk aldrig haft et arbejde, jeg har været gladere for, end det, jeg sidder med her. Jeg sidder et sted, hvor jeg skal skabe rammerne for de arkitekter, som vi jo så laver kontrakter med. Det er en anden måde at arbejde som arkitekt, men det er sindssygt spændende, synes jeg. Altså, der er rigtig mange aspekter i det, som jeg bestemt synes er interessant, og er glad for, at jeg har fået fyldt ind i min hverdag. I fremtiden, der tror jeg, at man vil se flere arkitekter i kommunale jobs. Jeg tror, hvis arkitekterne selv er opsøgende, så vil de faktisk opleve, at der er flere steder, hvor man tager imod dem med åbne arme, fordi noget af det, som arkitekter kan, det handler om proces. Og proceskompetencer kan man bruge utrolig mange steder i en kommunal sammenhæng. Og det kan sådan set være helt fra forandringsledelse til konkrete formgivningsprojekter. Så jeg synes faktisk, at der er en rigtig stor spændvidde inden for det offentlige og i kommunerne i særdeleshed, hvor man har rigtig gode muligheder for at udfolde sig. Og jeg tror sådan set, nærmest uanset hvilket interessefelt man har, så vil der være muligheder i den kommunale sektor, også for fremtidige arkitekter.